i aften. Flyvepostej. Og vi skal shoppe i Mathias' køkken. Yep. Ja. Og vi har lige... vi har sådan en ulækker ret heroppe rent faktisk. Vi har lige fået smuttig. Og det her, det vil jeg ikke være. Jeg tror næsten, at jeg stod hernede i lang tid. Find noget. Og rugbrød. Jeg skal altid have noget rugbrød. Godt rugbrød. Godt, groft rugbrød. Sådan. Rugbrød med Smør. Hvad finder vi? Hvad er det? Noget ost. Ej, vi skal ikke have ost. Det tror jeg ikke. Det er ost. Det er dyrt. Skid det. Det er noget billigt. Det var det. Kødpølse. Nej. Den er god. Sweet chili. Sweet chili sauce. Der, sådan. Jeg har sort oliven. Sort oliven. Eller skal du have du får noget salsa. Må jeg så ikke spise noget oliven? Nå, du kan gerne få mango chutney stock. Det er godt på kylling. Kyllingestykker. Det er fandme godt på kyllingestykker. Nu får du kødpølse. Ja. Nu får du noget Salat. Og vil du have ketchup på, eller vil du have remoulade på? Ketchup eller remoulade? Ketchup. Du får mig en nis. Mayonnaise. Det er fint nok. Du kan også godt få bouvet. Tæmme et puré. Det er sådan noget. Begge to. Sådan der, okay. Så går vi i gang med det. Det er ham, der skal spise det. Giver go. Så skal vi lave verdens mest ulækre mad. Vi laver rugbrød. Mester. Rugbrød. Og selvfølgelig smør på først. I alle sammen kender smør. Kærgaard. Så har det sjældent derude. Det er hvad at sige det her, hvis man får lidt for stort. Kærgaard. Skal vi have kærgaard på? Det er lækkert. Kærgaard. Det er dyrt. Det er lækkert. Professional. Skal lige til at tjekke noget. Skal det? Nej, vi tager først kødpølse. Kødpølse. Har du sendt op? Du skal ikke sende på, du skal have mayonnaise på. Jamen. Sådan er det. Det kan jeg jo godt lide. Ja. Godt nok. Jeg skal lige sige, at jeg kan lide noget af det her. Det her på. Så jeg lige kunne lide mayonnaise. Og det er ikke mig, der skal spise den. Jeg smager på den. Og vil du tomatpuré på først, eller vil du have tomatpuré? Mango. Det har jeg også. Det er mango, du kan ikke lide det? Nej, jeg kan ikke lide mango. Nå, det er fandme godt. Men jeg ved ikke lige, hvordan skal vi blande det sammen? Jeg tror, det er den lækker mad. Det tager vi bare. Jeg tager ikke alt sammen på, for jeg ved ikke, hvad det er for noget, men der er lige noget lige der. Det er fint. Ja, det ved jeg godt. Ja, fint. Ja. Og jeg tror lige, vi lige skal tage kameraet. Chili. Nå ja, chili, det skal vi sgu også på. Chili. Chili. Sweet chili. Ikke for meget. Nej, det skal ikke for lidt. Ja, det er fint. Hvis du har lyst, så kan du... nej, jeg har rent faktisk her. Eller, du kan få sennep. Du har stærk sennep på. Ja, sennep. Det er fint. Godt. Stærk sennep. Fuck. Vil du stadigvæk... Det kommer til at smage great. Vil du have mere på, eller? Ja. Nej. Jeg tror nok det. Jeg tror det er godt nok det. Jeg tror, ellers så får du ondt i maven her. I mig. Det er jo dig, der skal spise den. Det er dig, der ved det her. Mayonnaise, det kan du se der.
Og vi har det der mango. Det er det der lidt. Det kan godt være, du ikke kan se det så godt. Men og så har vi noget senap, noget tomatpuré og noget salat og sådan lidt af hvert. Sådan det er puré, så kan vi godt gå ind og spise den. Vi går ind. Ja, du begynder bare. Jeg vil se dig take it deep. Tak. Er den god? Perfekt. Godt. Oh my god. Ej, hvor satan, hun lækkert. Jeg kan lugte det. Øj, for suge. Fuck for fanden. Lol. Så du vil spise den her for eftertiden? Det er livret. Serviet. Serviet? Det brænder det der stærke. Ja, jeg tror man kan komme til at tage den stærke sovs. Salsa sovs. Ja, for fiffel. Hey, papir. Vil du have noget at drikke til? Nej, tak. Lidt for gammel mælk. Nej, så skal vi heller ikke gøre det mere ulækkert. Vil du smage? Nej. Jo. Nej. Du skal smage. Skal jeg smage? Du skal smage. Gris. Det gør det hele værd. Mathisen skal smage. Det er lidt svært at bide af. Smager det ikke godt? Mere. Ned med det. Så tror jeg, hvis vi siger tak for her. Ja, tak for mad. Ja, tak. Det var så lidt.